Nu skal I møde en frisk ung mand. Han hører ikke så godt, men ellers så han har fantastisk klogt hoved. Spændende person. Arne, her på Fløjgården i Gørlev, der er der masser af gamle ting. Selv du er gammel. Hvor gammel er det, du er blevet? Ja, men jeg er fyldt 90. Er du faktisk også 91, ikke? Hvad bare? Du er også 91. Ja, hvad? Du er også 91. Hvad for? Du er gammel. Hvor gammel er det, der? Elgammel. 90 år. Når man er 90 år, så dengang, der var der overhovedet ikke det der teknik, som findes i dag. Ja. Så. Er det her dit barndomshjem? Nej. Er der nogen maskiner, hvor det er, du siger, det har en helt speciel historie for mig? Nej. Peter, vi står her og venter på toget til Odense. Hvad er det, der skal ske? Vi står på spor 4 og venter på toget til Odense. Hold nu kæft. Peter, vi venter på toget til Odense. Hvad skal der ske til? Hold kæft. Vi står på borgen i Middelfart og venter på... Hvad skal der ske? Hvorfor går vi? Nej. Om igen, det er dumt. Hvorfor går vi? For helvede. Morten Weiss Petersen. Hvorfor? Nej, jeg kommer til at sige det samme igen. Hvorfor er vi her? Det er da venligt af jer, at I stadigvæk hænger på. Men jeg kan da ikke forstå, at I stadigvæk gider at høre på det her lort. Mange her er meget nervøse, inden de skal ind til jobsamtale. Stærk, jeg er stor, jeg er pisse lækker. Mine damer og herrer, har du nogen, der har lyst til at prøve jobsamtalen? Kom op på scenen. Er der en frivillig? Jobsamtalen. Tak for i dag. For der er jul i Lintrup Zoo den 11. december.
Så husk, det var den 11. december fra 11 til 16 i Lindrup Safari Zoo Park. Det bliver jul så. Der er masser af aktiviteter for børn og voksne. Og vil du have noget pattegris, så skal du huske at tilmelde dig på telefon 30 51 66 99. Og du kan se mere på safarizoopark.dk.